Ja, jeg er Johan Børsen, og jeg kommer fra Nihilistiske Folkeparti. Vi er det eneste ærlige parti. Alle de andre partier siger, at de vil ændre på noget. Det er en løgn. Nihilistiske Folkeparti er det eneste parti, der er åbent at sige, at vi ikke vil ændre noget. Alle ting, vi vedtager, gør ikke samfundet bedre. Men hvorfor eksisterer denne løgn? Jo, politikere er nødt til at videreføre den løgn for at få råd til det daglige brød. Hvis alle havde gennemskudt den her løgn, havde politikerne ikke noget arbejde og simpelthen arbejdsløse. I Nihilistiske Folkeparti har valgt at lege med på lejen. Det er simpelthen sjovt at lege med, mens vi råber til en dum leg, end det er at stå på sidelinjen og råbe op. Derfor vil vi gå ind i politik. Nihilistiske Folkeparti er et ægte folkeparti, med tryk på folkeparti. Alle danskere er i bund og grund nihilister. Vi er alle sammen fuldstændig ligeglade med alt andet vores eget for godt befindende. Mange protesterer nu, men hvis alle jer, der er med til OD, prøver at klappe en gang. Hvor mange var med til Gallerfest? Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at alle på Frederiksberg Gymnasium er nihilister. Når vi kommer ind i byrådet, så vil vi med det samme starte på at sprede vores nihilistiske budskab og sætte så mange præg på halsen, som vi overhovedet kan. Vi vil indføre Fanny Branca på byrådsmøderne, både til byrådsmedlemmerne og til tilskuerne. Det behøver simpelthen ikke være så kedeligt at gå til byrådsmøde. Vi vil stoppe kirkeklokkerne. Det kan ikke være rigtigt, at en religiøs minoritet skal lov at forpeste vores tilværelse med deres religiøse spame. Fuck deres frelse, vi er tømmermænd. Endelig vil vi også kæmpe flere grønne arealer i kommunen. Vi står nemlig grøn politik bogstaveligt. Derfor foreslår vi, at man planter egeføj op af alle kommunale bygninger, samt at Nørregade i både Frederiksberg og i Hundested får ny belægning. Her foreslår vi græs. Når debatten går i gang, så vil de andre partier prøve at få os til at fremstå som useriøse, som en joke, som ungdomsoprør mod det etablerede. I vil høre politikere sige noget i stil med, det er meget sjovt med noget spræt og noget nytænkning, eller I har nogle gode argumenter med politik er seriøst. Når I hører det, så skal I bare kun tænke på en ting, spin. Det er ikke andet end spin. Vi er lige så seriøse som alle de andre partier. De ved ganske enkelt ikke, hvordan de skal forsvare sig imod virkeligheden i form af os. Derfor fægter de i blinde imod den eneste trussel mod deres tomme retorik, Nihilistiske Folkeparti.